Mit navn er Alex Jensen. Jeg kom til Hirtshals i 1988. Her grundlagde jeg Nordic Seafood og starter op fra bunden i de tomme lokaler i den daværende erhvervspark på Søren Norbys Vej. Sammen med min partner Lars Olsen, med øvrige partnere i gruppen samt dygtige og stabile medarbejdere, er det lykkedes os gennem disse 30 år at skabe en stor international virksomhed i milliardklassen. Det er naturligvis til stor glæde for os og for de mange medarbejdere, men også for Hirtshals by og ikke mindst for Hjørring Kommune, som nyder godt af en stor årlig skattebetaling. For 3 år siden valgte jeg at fratræde min stilling som direktør for Nordic Seafood og gradvis påbegynde min pensionisttilværelse. I dag beskæftiger jeg mig blandt andet med aktiviteter, som kan gøre Hirtshals til et endnu bedre sted at bo og bosætte sig. Da Nordic Seafood har været omdrejningspunktet for mig i min tid i Hirtshals, har jeg valgt at placere stafetten, terning nummer 67, ved indgangsporten til Nordic Seafood på Søren Norbys Vej. Og jeg har valgt at give stafetten videre til min mangeårige partner Lars Olsen, som i dag er direktør for Nordic Seafood.